lugt og stormfuld aften. Værsgo. Nej! Så en stor igen! Olof? Det skulle du da, men nu skal I bare spise nogle pebernødder og nogle brun kager. Og der er mere, hvor det kommer fra. Nej! Nej! Hvad kan det? Nej, en foodprocessor! Hvordan kunne du da vide, at jeg ønsket med sådan hjælp, Olof? To hastigheder, sikkerhed med dobbelt afbryder, en stor gennemsigtig skål og en reserveskål, opbevaringsrum for ledningerne og en opskriftsbog. Nej, Olof, den blev jeg glad for dig. Det gør jeg. Ved, It is a daily Yule night, and all the stjerner shining bright.